Drama. Et litterært værk i dialogform. Nordmanden Henrik Ibsen, som levede fra 1828 til 1906, er med blandt andet et dukkehjem fra 1879 foregangsmand for det naturalistiske drama. Det naturalistiske drama forsøger i modsætning til karakterkomedien at skildre historien så realistisk som muligt. I det naturalistiske drama fokuseres der på figurernes individuelle personligheder, der ofte er styret af arv og miljø. Skuespillerne bruger lang tid på at leve sig ind i rollerne, så de fremstår så troværdige som muligt. Også kulisser og rekvisitter skal være naturtro, sådan at vi som tilskuere får fornemmelsen af, at vi sidder midt i figurernes dagligstue. Derfor kalder man også denne slags dramatik for den fjerde vægs teater. Det er hovedsageligt almindelige hverdagsproblematikker, der tages op i det naturalistiske drama. Det kan være problemstillinger som kønsroller, utroskab og familieforhold. Fælles for disse problemstillinger er, at de siger noget om det samfund, dramaet er skrevet i. Hvilke samfundsproblematikker rører sig i perioden? Hvad er det, der diskuteres i medierne, blandt politikerne og rundt om spisebordet?